Og fotobutikker, alle mulige mærkelige butikker her, de står mange. Jeg skal lige kigge dem igennem her. Skal lige kigge dem her igennem, om der klistermærker dem her. Eller samlemærker eller noget andet der. Ja, det er stort stamtræ, og de første 8 klistermærker, det kan man se her. Står 8 nye klistermærker. Så 8 klistermærker og 12 eller noget andet. Det er ikke nemt at få. Der er nogle gulerodsfrø. De ligger simpelthen her. Mini gulerødder. Så dine egne vilde gulerødder. Det er simpelthen frø, der i her. De ligger under her. Kan du se, der er gulerodsfrø. Det er simpelthen, de virker. Måske de virker nu. Lad os lige tage den fra her. Det er så nummer 14, skal på der. 14 mangler her. Det tror jeg måske godt, de virker her. Så der er et eller andet indlæg her. Sort slynge. Et lille særhæfte. Ved du, det tror jeg også, vi skal have far her. Der er sådan en lille, meget sart papir her. Sådan nærmest sådan ligesom et stykke toiletpapir. Det er godt, at de ikke har trykt Anders Sand på det her papir, så det er ikke overlevet. Det er altså ikke sikkert, der er så mange sider. Den er ikke løs. Der er altså 15 sider her, så den skal lige fra os. Som noget med noget tillæg i. Vi har kun 10% strøm, så vi kommer til at have pause og lade op og lige blive færdig med det her. Stål anden. Der er et eller andet blad her, som ikke er der mere. Og en kæmpe plakat her. Men du må kigge en anden gang, må gå det igennem, hvad der skal være. Med det kamera her, så man kan sidde og kigge. Skal du så kigge på alle bladene, hvilken plade, der ligger noget i, jo. Det er den her, hvor der er tre blade til. Nej, der er tillæg nummer 23. Der er sat en masse klistermærker inde her. Det er sådan et klistermærksamlerbog, og der er så masser af mærker, der er næsten alle sammen er der. Nej, det er sådan en klistermærkerbog. Så skal du meget sjovt både have det med mærker og uden mærker. Se, der mangler også her. 1 og 2. Et klistermærke, der mangler 1 og 2 her. Og alle de her er jo sat ind her. Alle de mærker her. Så mangler klistermærke nummer 30. Så der mangler et par enkelte her.
I hvert fald forsiden mangler her, men kameraet er ved at løbe tør for strøm. Så lad os, vi kan lige nå at pakke det væk her. Nå, vi går bladene igennem en gang og se hvilken, hvad der skal ligge i dem jo. Og skal køberen have en meget flot en, ham storsamleren han har, 51 kroner. Sådan der, så har han nogen til 30, så må lige finde ud af hvad jeg skal have. Om jeg skal have sådan en til 50 kroner til min samling, den bedste, og så en til 30 kroner til min dublet samling. Farten 11, 10. Men der mangler simpelthen så mange her i den her 1994, at det vil simpelthen næsten være nemmere bare at køre en hel årgang. Og det er også den årgang her, hvor Anders sagde nummer 2000 i, så det vil give god mening at købe den her årgang. Så lad os få dem i her, op på hylden her, og jeg har ikke flere plastiklommer, vi kunne selvfølgelig lige sove, så jeg kunne cykle en tur og købe 10. Så 94, så skal der ikke mere på der. Nej, vi kører forbi boghandleren og køb 20. 20 plastiklommer, 20 kroner, og så lige købe en pose slække, lige kan sende nogle flasker og sådan noget. Lad os gøre det. Og jeg har faktisk ikke så mange tilbage af de her. En kassette her af Anders Sandmad indlæg her, og det kunne godt være, at jeg bare købe en ny kassette, købe sådan en til 30 kroner mere, og køb 20 plastiklommer. Nej, 10 plastiklommer til 20 kroner. Lad os lige få dem ind her. Det er dem, der er noget i indlæg her. De ligger her i her. Om der er så kun 3% strøm, den er lige ved at dø. Yes, men mange listen her er færdig her. Lad os lige se, om vi kan nå det. Vi er nede på 2% strøm. Og vi er i 94 nummer 15. 14, 15, 94. Det ligger ikke særlig godt her. Det skal ned 74, 75, 76. Jeg har lagt dem forkert. De skal jo ikke have sådan en hvid ring på. De skal bare ligge uden noget. Nu må lige godt 93. 93. Det er dem, jeg bare puttede ind i går der. De skal ikke ligge her. 93. Så er vi 81. 82. Fyrs, 87, 88, så er vi 94, så er vi 93, så er vi 94, det var der mange af her, men der er også 94, er der bare mange til, ikke nummer 21.
skal her. 94, 36 må være her. 94, 41 efter her. Og så er der 95. Og 96, så lægger de... Men der skal ikke være sådan noget hvidt papir om, de skal bare lægge sådan her. Og så den her stak, det er så 94. Og 93. Og vi kan ikke nå, at kameraet dør lige om lidt. 87. Ja, så skal vi lægge 82, 81.